Jeg vil komme lidt ind på ja, de erfaringer, vi så har med den her skærmenighed, vi har etableret, og sige lidt om bøvl og begejstring, fordi begge de to ting er altid en del af hinanden. Vi evaluerede pilotprojektet og fandt ud af, at vi havde faktisk de samme erfaringer med det her med at levere ydelserne på skærm, som det, der allerede var veldokumenteret i alle mulige andre rapporter fra alle mulige andre kommuner, der også havde leveret hjemmepleje via skærm. Det var positivt for borgerne, der var mere nærvær, det fik mere effektivitet i forhold til arbejdsgangen og arbejdsplanlæggelsen. Alt det der, det kunne vi købe ind på. Og borgerne var også glade for det. De ville gerne have det. Men det viste også, at der var nogle udfordringer med den måde, vi havde valgt at gribe det an på. Fordi der var rigtig, rigtig stor variation i den måde, som de enkelte medarbejdere brugte skærmbesøgene på. Nogle medarbejdere brugte hyppigt. Nogle medarbejdere tilbød det slet ikke til borgerne. Så det vi fandt ud af, det var, at det er rigtig svært, når alle medarbejdere de ikke vil være med. Det skaber en dårlig dynamik i gruppen, at der er nogen, der er på, og der er nogen, der ikke er på. Fordi man kommer ikke nødvendigvis hos den samme borger hver dag selv. Det kan godt være, at det er ens kollega, der kommer dagen efter. Og så har ens anden kollega måske ideen omkring skærmbesøg. Det havde man ikke selv. Så det skaber en masse forvirring, som er rigtig uhensigtsmæssig. Vi havde også tekniske problemer, fordi det har man. Det er et vilkår, som man er nødt til at omfavne og tage med ind. Den ene hjemmeplejegruppe, de tog de her tekniske udfordringer meget sådan ovenfra og ned, og lod være med at gøre det til et stort problem. Den anden gruppe, som havde mange færre tekniske udfordringer, de italsatte de her problemer rigtig, rigtig meget. Det gjorde, at de voksede og kom til at fylde alt. Når vi så gik ind og snakkede omkring, hvad det var for nogle problematikker, så viste det sig, at det var relativt få. Men fordi det blev italesat, og det fik lov at gro og vokse, så lagde det faktisk tiltaget fuldstændig ned, fordi så skulle man slet ikke røre ved det, fordi man risikerede jo, at der var et eller andet, der gik galt. Så den her modstand, der kom på skærmbesøg, kom til at fylde det hele. Det var jo så også de her ledere i den enkelte hjemmeplejegruppe, som skulle sørge for at facilitere tiltaget. Når at der var lukket ned på grund af corona, så kunne der jo ikke rigtig komme nogen af os andre ud og gøre det, så det var jo ligesom lederne, der var i det. Og efterhånden, som man begyndte at tage mere ud til borgerne, og der kom flere fysiske besøg ind, så faldt ledernes fokus også på skærmbesøg. Også hos de borgere, hvor det egentlig var gået rigtig godt. Så vores konklusion var sådan lidt, jamen det kræver altså, at man laver noget struktur, og at man har et fælles fokus på det her, det sted, hvor det skal køre, for ellers så bliver det rigtig svært. Så sådan opsamlet kan man sige, at vores pilotprojekt viste alle de her udfordringer. Der var tekniske udfordringer, der var svingende fokus. Vurderingen til selve skærmbesøg var faktisk også rigtig svær, og det er den, fordi at den enkelte medarbejder foretager ikke så mange skærmbesøg. Det er måske kun en enkelt borger, man har, man foretager et enkelt skærmbesøg hos en gang om ugen. Det gør altså, at de der kompetencer, man skal have til at kunne foretage skærmbesøg, ikke bliver særlig stærke. Det gør også, at man har svært ved at få øje på, hvad er det egentlig for nogle ydelser, hvad er det egentlig for en hjælp, vi kan levere på skærmen, fordi man er ikke så vant til det der med at yde ydelsen på skærm, og man bliver det heller ikke, fordi man ikke har alle borgere indenover. Så det var i hvert fald også noget, vi fandt ud af. Så fandt vi også ud af det her med at passe det her tiltag ind i daglig drift, når der er åbnet op, når hverdagen kører, og alle har travlt, og man skal nå det hele, og der er sygemeldinger, og man skal have alle vagter til at dække, så er det det her, der bliver underprioriteret. Og det kan sådan en type som mig jo godt undre sig lidt over. Fordi det her, det er jo det, der frigiver tiden til lige netop, at man kan nå de andre besøg, nu når der mangler en kollega på grund af sygdom. Men alligevel, så det, der sker ud i praksis, det er det der skærmbesøg, som måske også kan bøvle, det er det, der ryger ud til siden, fordi vi får lavet vores kørelister. Det er det, der er det vigtige. Det er det, der ligger indgroet på rygmarven, at det er den drift, man kører. Det andet, det er mere sådan noget udviklingsnødagtigt, vi skal ved siden af. Så det, der sker, det er, at det bliver fraprioriteret. Så det, som egentlig kan lette hverdagen,
det bliver fraprioriteret, sådan så hverdagen egentlig bliver endnu mere presset. Så man kan sige, kørelisten og skærmlisten kommer simpelthen i ubalance. Kørelisten får hele tiden højere prioritet, end at få fyldt en skærmliste. Hvor hvis man egentlig havde en fuld skærmliste, så ville kørelisten balancere meget mere. Ja. Man kan sige, at skærmbesøgende, ud over det her, som jeg har sagt nu, så udfordrer det der med at levere en ydelse på skærm, også den måde, man er faglig på. Hvis man ligesom er blevet uddannet socioassistent eller sociohjælper, fordi man godt kan lide at være tæt på borgeren og have den her mere direkte kontakt, som det er at være sammen fysisk med et andet menneske, så skal man ligesom retænke det her. Det bliver svært, hvis man er en eller to et sted, der gør det. Det er meget nemmere, hvis man er flere, der praktiserer en faglighed på en bestemt måde. Det udfordrede den her kultur, der er i medarbejdergruppen, omkring det den her praksis, vi har. Det er den her måde, vi gør det på. Ja. Og i sidste ende betyder det jo, når vi gør det forskelligt, og vi har forskellige tilgange til det, at så får borgerne heller ikke det samme tilbud. For det bliver meget afhængigt af, hvem det er, der kommer. Så vi vil gerne arbejde på, at man får skabt en fælles forståelse for, hvordan man kan være faglig via skærm, og det kræver simpelthen, at der er en adfærdsændring, og så kræver det altså det her daglige ledelsesfokus, som jo slet ikke er nyt. Det gælder jo, det ved vi jo godt, det kræver jo ledelse, det kræver jo fokus, når man vil forandre noget. Men summa summarum er, da vi evaluerede, og på baggrund af alle de her erfaringer, vi havde, så tænkte vi, det dur simpelthen ikke. Altså, vi kan ikke finde ud af det i Køge Kommune. Vi ved, de kan det andre steder, men det kan godt være, at vi bare springer over, hvor gæret er lavest. Det her med at få forandret arbejdsgange og kulturer og fagforståelser for så mange medarbejdere og så mange ledere i alle de her mange hjemmeplejegrupper, vi har. Det er bare en virkelig, virkelig stor opgave. Så måske har vi bare sprunget over, hvor gader laves, fordi vi har etableret en skærmenhed. Vi tænkte, det er simpelthen lettere at få færre medarbejdere til at være dedikerede, til at købe ind på den her, og have én leder på, som skal facilitere det her, end at have mange ledere på, og have mange medarbejdere på. Men det er rigtigt, det ved jeg ikke. Det fungerer godt andre steder også at have det ude i hjemmeplejegrupperne. Hos os gjorde det ikke. Så vi har altså valgt den her løsning, hvor vi har etableret en skærmenhed, og det har vi på et af de to hjemmeplejeområder, som deltog i pilottesten. Der har vi lavet et kontor med skærme, lækre møbler, det ser super fint ud. Og så har vi to skærmeambassadører, som har været med fra starten af. Og de var jo også med i den her pilot, så de havde allerede nogle erfaringer med at oprette borgere og sætte op og alle de her ting. Udover dem, så var det jo sådan, at alle de medarbejdere, der var i den her pågældende hjemmeplejegruppe, de havde jo også haft prøvet. Nogen havde ikke, nogen havde mere, men der var i hvert fald en gruppe af medarbejdere, som havde prøvet at lave skærmbesøg, så vi havde også sådan nogle backupper. Så vi startede med at etablere den her skærmenhed i slutningen af 21. Det er meningen, at den her skærmenhed skal tage borgere fra alle hjemmeplejegrupper i hele Køge Kommune, i alle vagtlag. Ikke nat, det tror jeg ikke, men i de andre vagtlag. Der ville vi kunne, vi bygde os selv ind, at den her nye organisering ligesom kunne imødekomme nogle af de her udfordringer, som vi havde set i pilottesten. Vi har organiseret det på den måde, at ansvaret ligger, hvis vi starter her yderst til højre, så ligger hovedansvaret ude i skærmeenheden. Det er sådan, at det er ledelsen i skærmeenheden, der har opgaven med at sikre fokus på, at der kan leveres skærmbesøg i alle hjemmeplejegrupper. Det er sådan, at det er skærmambassadøren og nu også skærmmedarbejderne i skærmeenheden, som tager besøgene ude hos borgerne og starter skærmbesøg op, kommer ud med tabletten, hvor softwaren er installeret, viser den til borgerne, laver testopkald, taler med borgerne omkring, om skærmbesøg kan være noget for dem.
Nogle gange sker det i samarbejde med den medarbejder, der plejer at komme der fysisk. Det kan være en rigtig god idé nogle gange. Men vi har også fundet ud af, at nogle gange er det det ikke. Det giver faktisk nogle gange noget, der kommer en helt anden en ud, som er så vant til at lave skærmbesøg, som er meget god til at sælge den mulighed, som der ligger i skærm. Og alle får at vide, at vi bare prøver det af. Du er det ikke. Så fjerner vi det bare igen. Vi har også fjernet det fra nogen. Men langt, langt, langt de fleste bliver jo rigtig glade for det, og vil gerne fortsætte med det. Det er så også den, der kommer ud og starter op, som har de første besøg, skærmbesøg med borgeren. Så allerede der er det et velkendt ansigte. Man kan nemlig godt etablere en rigtig god kontakt, og føle, at man kender hinanden over en skærm. Især hvis man har haft det fysiske besøg til det der opstartsmøde inden. Så alt det her, det ligger ude i skærmenheden. Når man skal starte op i et hjemmeplejeområde, så gør vi det, at en af skærmeambassadørerne kommer med ud på et personalemøde og fortæller omkring det her med at levere skærmbesøg. Hvordan er det, vi gør det? Og jeg kan være med til at hjælpe med at vurdere, hvad det er for nogle borgere, der eventuelt kunne have glæde af skærmbesøg. Hvad er det for nogle ydelser, ligesom den anden liste, jeg viste før? Hvad er det for noget, I kan tænke ind? Så er der en tovholder i hver hjemmeplejegruppe, som også skal være med til at ligesom facilitere, at de øvrige medarbejdere de husker at tænke det her med skærmbesøg ind. Vores erfaring er efterhånden, at de bliver bedre og bedre til det, men der er stadigvæk sådan et behov for sådan en håndhold fra skærmenheden. Det her med, at de også tager med ud og er med til at facilitere borgerscreeningen. Fordi det der med at få borgere på, kan nogle steder være en større udfordring end andre. Kæmpe stor forskel i hjemplejegrupperne. Nogle hjemplejegrupper, de leverer bare borgere ind. Andre hører man ikke rigtigt fra. Og det er dem, man ikke hører fra, det er dem, der er allermest presset for tid. Visitationen, det har jeg i hvert fald et spørgsmål, jeg har fået flere gange. Hvad for en rolle har visitationen? Altså hos os, der er det sådan, at skærmbesøg, det er en metodefrihed, som hjemplejen benytter. Altså, så det er ikke noget, der visiteres fra visitationens side. Så det, som de gør, det er at gøre opmærksom på, at ydelsen kan leveres via teknologi. Det er skrevet ind i vores kvalitetsstandarder. Det er politisk bestemt, at i udgangspunktet, så trænes borgere til at kunne klare sig selv rehabiliterende. Næste step er, at man kan få hjælp via teknologi. Og det står i vores kvalitetsstandard, så det er ligesom sådan, det er. Så det bliver vurderet, kan du eventuelt modtage den ydelse, du har brug for via teknologi, så er det det tilbud, du får. Så har vi jo alle dem her, som i årevis har været vant til at få fysiske besøg. Det kan jo godt være lidt sværere, men der hjælper det faktisk rigtig meget, at det er skærmambassadørerne, der kommer ud, fordi de er så vant til at foretage skærmbesøg, og de er gode til at sælge den vare. Så visitationen, de er bare med til at oplyse borgerne. De spotter også borgerne, eller det har vi i hvert fald haft et håb om. Det er ikke sket endnu. Og det har vi så snakket lidt om, hvordan kan det egentlig være? Det er jo dem, der møder alle de nye borgere. Det var jo rigtig smart, hvis det var ligesom visitationen, der sendte borgerne ud i skærmenheden. Men det sker simpelthen ikke. Og så tror vi, at vi har fundet ud af, hvorfor. Fordi vi tror simpelthen, det handler om, at det her med at kunne vurdere, om en ydelse kan leveres via skærm og ikke fysisk, det kræver, at man rent faktisk ved, hvordan man leverer ydelsen, hvad der rent praktisk foregår. Og det gør man jo ikke nødvendigvis, hvis man er visitator og ikke har været i en drift på den måde. Så derfor kan den der vurdering måske være rigtig svær at ligge hos en visitation. De kan ikke spotte det. Det er dem, der leverer ydelsen. Det er dem, der ved, hvordan man også kan levere den på en anden måde. Hvordan er potentialet? Altså, vi har valgt at sætte den her streg i sandet. Og har sagt, der jo, det ligger jo mellem 6-10% af alle borgere, der modtager hjemmepleje og hjemmesygeplejeydelse, som kan være kandidater til skærmbesøg. Vi har valgt at sige, at det er et sted sådan cirka mellem 7,5%, den nupper vi. Og så siger vi, at det er hver fjerde besøg af dem, som kan omlægges til et skærmbesøg. Så har vi også været inde og kigge på, hvad er det for nogle besøg, der kan omlægges til skærmbesøg. Typisk for os i hvert fald, der er det de her 10-minutters besøg. Det betyder ikke, at det er alle 10 minutters besøg. Det betyder heller ikke, at et halvt times besøg ikke kan være et skærmbesøg. Men det er ligesom det nedslag, vi har lavet, at det er i gennemsnit, at det er de her 10 minutters besøg. Så siger vi, at man sparer 5 minutter på besøg
Det er alt for lavt sat. Fordi vores ydelser hedder 10 minutter, men der i det er der jo også er regnet transporttid. Og alt efter hvilken kommune man er, så har man jo mere eller mindre transporttid. Men hvis du skal levere en ydelse på 10 minutter, du også skal derhen, det er sådan, der er jo noget hvid tid her, der er jo noget vejtid. Der har vi lagt 3 minutter ind. Så det vi siger, det er, at man sparer 5 minutter på et besøg, når det er skærmbesøg. I de 5 minutter, der foretages selve skærmopkaldet og dokumentation, og det holder stik. Det gør det. Så har vi nogle opspunkter. Når man etablerer en skærmenhed, så fordi man kan tage så mange besøg som medarbejder, for de tager jo ikke ret lang tid, så betyder det altså også, at du har sindssygt mange besøg. Det er jo godt sådan for planlægningen. Du kan virkelig få kørt noget igennem. Men det er altså også, det kan godt være trættende for den skærmmedarbejder, der sidder der og skal forholde sig til så mange borgere på så kort tid. Så det er lige noget, hvordan gør vi lige det? Det er blevet lidt bedre af, at vi er blevet flere medarbejdere i den der skærmenhed, at man kan veksle lidt, man kan købe lidt ekstra luft på den måde. Så fandt vi også ud af, at der er sindssygt meget pres på de der middagsbesøg. Altså, hvordan gør man lige det, når man har dedikeret skærmmedarbejdere, som sidder og foretager skærmbesøg? Fordi vi kan jo ikke bare have dem til at sidde alle de andre tider, hvor der ikke er det samme pres på. Skal de så ud i marken, så kræver det, at man har sådan en flexstilling, hvor man både er inde i skærmen, og man er ude i marken. Det er især en udfordring, indtil man har nået sit mål og har fået alle på. Ja, altså det er ikke noget, vi ligesom har oplevet. Vi har faktisk oplevet, at der er borgere, der har fået fysiske besøg i lang tid, som så får et skærmbesøg, og så går der en rum tid, hvor de får skærmbesøg, og så siger de, I behøver ikke at ringe til mig mere. Fordi man kan sige, at skærmbesøget understøtter meget mere rehabilitering. Det understøtter hjælp til selvhjælp på en anden måde. Så nogle af dem opdager jo ligesom det her, det kan de egentlig godt selv. De behøver faktisk ikke det der skærmbesøg. Så vi har ikke sådan rigtig oplevet den der. Men hvis jeg skal sige nogle ting, sådan 4 gode råd, det tror jeg, jeg fik at vide, at det kunne være godt at gøre. Så er det sådan, at jeg vil sige, hvis man vælger at etablere en skærmenhed, jeg siger bare, det er det, der har virket for os. Jeg siger ikke, det er den rigtige løsning. Jeg siger bare, det er det, der har virket for os. Det er altså at få ansat nogle motiverede skærmambassadører, skærmmedarbejdere, nogen, der tovholder den der skærmenhed, som virkelig gerne vil det, og give dem så meget ejerskab og ansvar som overhovedet muligt. Også i forhold til sådan noget med at sætte mål og delmål. Fordi jo mere man gør det, jo mere løftes det der ejerskab hos dem, og dem vi har, vil det sindssygt gerne. Vi har haft en af vores skærmambassadører og også delvise planlægger. Det har været en kæmpe fordel, at hun også sidder med planlægningen i det ene hjemmeplejeområde. Fordi hun spotter både nogle borgere der, det er den ene ting i forhold til det ene hjemmeplejeområde, som i øvrigt har leveret mange flere borgere ind, end de egentlig skal ifølge de der beregninger. Men hun mødes også med de andre planlæggere fra de andre områder, og er ligesom også med til at pushe fokus på skærmbesøg i det setup der. Og det giver faktisk virkelig god mening. Der kommer i hvert fald borgere ind på den bekostning. Så vil jeg sige, så det der med ledersæt, det giver også sig selv. Det er i hvert fald bare, det har været lettere for os, at det er etableret under én leder, som tager det med på teamledermøder, og det er hende, der bærer den. Hun måles også på det. Så er det sikring af skærmvagter, og det er jo det, vi selv har stået i. Det er virkelig åndssvagt at have borgere på venteliste til skærmbesøg, og man ikke kan tage dem. Altså, det er ikke skide genialt. Så det er godt at tænke ind, at man ligesom har ressourcer nok til at kunne foretage de der skærmbesøg. Og så er det her med at sikre gode arbejdsforhold. For os har det været, at man foretager ikke skærmbesøg på farten. Altså, der er simpelthen noget etik i det der, som vi har erfaret i den der pilot. Afprøvning, at det bliver simpelthen noget bøvl for os, synes vi, at man skal stå ude
på vejen eller op ad et skur eller et eller andet og foretage en professionel samtale. Det gør også, det ved vi fra de borgere, der har, eller fra de medarbejdere, der har gjort det, de føler, at den opgave er mindre vigtig end det fysiske besøg. Fordi det her, det er jo bare noget, de kan stå og gøre ved siden af cyklen på en bænk et eller andet sted. Så kan det jo ikke være så vigtigt. Og det er blandt andet medvirkende årsag til, at det her det bliver nedprioriteret hos den enkelte medarbejder. Fordi det bare er sådan noget, man lidt kan gøre ved siden af. Det skal have et skærmbesøg, skal have lige så meget vægtning, som et fysisk besøg skal. Og det får det, hvis rammerne er i orden til det.